Engang var der en stor familie, og så var der sådan, at der var en mor, der var en far, der var en søster, og der var rigtig mange familier i den her familie. Og så var der nogle puder, som der var børnenes. Og så var det sådan, at de legede hele tiden sammen og hyggede sig. Og de gjorde rigtig mange ting og hyggede og alt muligt. Så var det sådan, at de skulle ud og lege lidt måske, hvis mor eller far gav lov. Så var det sådan, at moren og faren og lille baby og alt muligt, de skulle gå et sted. Fordi moren og faren og baby skulle gå et sted sammen. Og de andre børn skal blive hjemme sammen med bedstefar og bedstemor. Og fordi det var storebroren, der var syg, så de skulle lige sige det til lægen, og så komme tilbage hjem. Fordi de gik ikke at vente hele dagen i lægen. Så var det sådan, at bilen sagde det der. Og det var fordi måske. Og så var det. Ja, det kan jeg godt forstå, Skaj. Så var det, at de skulle gå alle sammen til lægen. Ikke alle sammen. Storebroren og storebrorne og moren og faren og lille baby. Og så var det sådan, at de kørte. Hvor skal storebror hen? Det er fordi, vi skal til læge med dem. De er rigtig syge, så det er derfor, vi skal gå, og du skal blive sammen med bedstemor og bedstefar. Nej. Nej, siger jeg. Nej, siger jeg til dig. Gå nu til bedstemor og bedstefar. Bedstemor og bedstefar. Lisa kommer også med. Og så... Og så var det sådan, at de gik mere rundt. Mere rundt. Og til sidst kom de til læge. Og så var det, at de kom hjem tilbage. Og så var det, at de liggede alle steder, fordi de var rigtig trætte. Og så var det, at storebrorne skulle gå alene til lægen, og bilen skulle lige